Kenneth, tillykke, så er det tid til at smile, eller hvad? Ja, selvfølgelig er det. Det er sådan lidt underligt, at nu er det helt over, og det har været en spændende sæson, og ja, med masser af målsætninger for Greve, og tingene, de går i opfyldelse hver en. Så lige nu føles det sgu sådan lidt underligt. Når vi først kommer ned i omklædningsrummet, der står foran øl og så videre, så begynder det måske langsomt at sive ind. Det er bare underligt, det er slut. Inden kampen, der talte vi om, at det var en kamp, som du satte op til, ligesom alle de andre, men det må alligevel have været lidt anderledes derinde. Jamen altså, egentlig så kan man sige, at jeg har glemt, hvordan de her slags kampe er med sådan en intensitet, med at man skal være så meget på hele tiden, og så især med sådan en type som HK, som er slokkeragtig, som slår til lige pludselig. Og det havde jeg sgu lidt svært ved. Der fandt aldrig min rytme, og det var egentlig hans fortjeneste. Og så bliver jeg lidt nervøs, og jeg kommer til at tænke på det, fordi alle jeres sagde en spørgsmål med hensyn til, at det er min sidste kamp, og det kommer jeg lige til at tænke på, der jeg tænkte, at nu skal jeg nyde det, og så gik jeg hen og blev lidt stiv i armen og benene. Nu er det hele færdigt. Hvad er det for fornemmelse, du står med lige nu? Jamen altså, det er sgu svært. Det føles faktisk lidt tomt. Altså, så mange målsætninger for sæsonen. Altså, vi havde 4 ubesejret på hjemmebane. Det lykkedes. Vinde grundspillet, vinde mellemspillet. Og så vinde guld. Og alt det lykkedes for i Greve i år, og det er fandme fedt. Så det er bare super skønt. Det er jo en fantastisk måde for dig at slutte af, både som træner og som spiller. Hvad skal der ske resten af aften? Ja, der skal festes. Selvfølgelig skal det. Altså, nu skal vi skal nyde noget godt champagne og noget god mad, og så skal vi bare feste. Altså, det er en forløsning for det her, og det er, altså, jeg er så glad for, at jeg kan give en guldmedalje til Greve efter alle mine år dernede som nummer 2, så jeg synes, det var fortjent i år, at vi vandt den her. Tillykke med det, og have en rigtig god aften, ikke? Jo, tak skal du.